Min indgang til det her er, at jeg har arbejdet nogle år i en forskergruppe, hvor vi har undersøgt kronisk stress og brugen af det her olmeter. Jeg er interesseret som sukkersygespecialist i sukkersyge og andre kroniske sygdomme, især overforkalkningssygdomme ved hjertet. Og det er det, der har bragt mig ind i den forskergruppe. Og det er sådan med kronisk sygdom, at disse patienter, de lever med et vist moment af kronisk stress. De har angst for fremtiden, de har depressionstendens, og de er usikre på, hvad fremtiden byder. Bliver de syge igen? Overlever de? Og hvad så videre. Og det har altid været svært at måle kronisk stress. Men det her olmeter kommer ind, at det giver en mulighed for, at man kan måle det. Og den måde, det virker på, det drager fordel af, at ved stresstilstande, der ændrer kroppen nogle signaler. Man får en anderledes ømhedsfølelse i kroppen. Man får nogle punkter i kroppen, hvor man der gør ondt. Et af punkterne sidder på forsiden af brystbenet. Dette punkt er mere ømt, når man er stresset. Det kan man udnytte ved at sætte sit olmeter direkte på det punkt, og så trykke til ubehag. Jo mere følsom man er, jo tidligere ubehag, jo højere stresstal. Og der er det så vist sig ved undersøgelser ved akut stress, at når man går ind i en akut stressfase, f.eks. som sportsudøver, eller man skal performe på en scene som operasanger, så stiger ens stresstal lige når man er på toppen, og så falder det bagefter, efter udøvelsen. Og den stigning og fald følger fuldstændig andre stressparametre, som puls og blodtryk, der stiger fuldstændig magen til og falder igen. Og det har så gjort os interesseret i den kroniske tilstand med kronisk stress, som kan være negativt. Og derfor så har vi lavet en stor undersøgelse på kontormedarbejdere, hvor vi testede dem for deres livskvalitet, deres oplevelse af, om de har ondt i livet, og så sammenlignede det med stressmålingen. Og der viste sig, at der var en tæt kobling mellem målet med olmeteret og så deres egen evaluering af deres livskvalitet med internationalt standardiserede spørgeskemaer. Og vi viste også overraskende, at der var en sammenhæng mellem målet for kronisk stress, målet ved det her meter, og så forekomsten af risikofaktorer for livsstilssygdomme, nemlig kolesterol, puls, blodtryk, gennemsnitsblodsukker og så hjertets arbejde. Så der synes at være en kobling mellem kronisk stress og risikofaktorer for udviklingen af livsstilssygdomme. Det vi så også gjorde var, at vi kiggede fremadrettet og ville se, om man ved hjælp af daglige måling med olmeterne kunne være i stand til at bringe sit eget stressniveau ned med lidt hjælp fra en terapeut. Og der lavede vi så en undersøgelse på kontormedarbejderne, hvor halvdelen var kontrolgruppe, og den anden halvdel fik et olmeter, målte dagligt og reagerede på handlingen med noget stressreducerende terapi, som en terapeut hjalp med. Og der viste sig, at efter nogle måneders behandling kunne vi få stresstallet til at falde, og vi kunne få livskvaliteten undersøgt med nogle internationalt accepterede spørgeskemaer til at stige. De fik det bedre, kontormedarbejderne. Og så, som det interessante var, at vi kunne samtidig vise en meningsfyldt fald i deres kolesterol, deres blodtryk og puls, hjertets arbejde og sukkerregulationen i kroppen. Altså ting, som potentielt var gavnlige for at undgå at udvikle livsstilssygdomme. Og det potentielt interessante i det her er, at man skal sammenligne lidt med sukkersygepatienter, hvor vi jo har fuldt accept for, at de går og måler deres blodsukker dagligt, og at de så handler efter blodsukker og tager noget medicin, går en tur eller løber en tur eller ting og sager. De reagerer på blodsukkeret. Og det er det, der er ideen ved den her olmeter, det er, at man måler sit daglige stressniveau, hvorefter man reagerer, man handler på det. Så det er sådan set at sammenligne med det.